Det går ikke uden. Det er besværligt med. Men uden går det slet ikke. Mine tanker er, som vinden blæser. Og mit hjerte banker hårdt på min brystkasse. Jeg kigger op forbundethed. Vejen tilbage til overfladen føles som en uendelig rejse gennem et mørkt dyb. Jeg kan ikke få vejret. Hun har fået mit hjerte, men hun tog min sjæl. Min krop er fuld af had, og hele mit indre skriger, men der kommer ingen lyd ud. Du var stjernen, som jeg pejlede efter. Du bragte mig igennem de ensomme nætter. Der er intet at vende tilbage til nu. Det er forbi nu. Gid vinden vil tage mig langt bort. Tanken om at leve uden hendes kærlighed gør mig skør. Din stemme, dine øjne, patter, jeg savner dig. Hvorfor løg du? Jeg ved, at du er sammen med andre fyre. Skibet føles som et fængsel. Stoler på ingen mere. Tænker kun på at gøre noget dumt. Savner din duft. Sorgen så stor. Min yndlingsfarve har sgu altid været turkisblå. Uden damer, så er man ikke blevet madet. Hvorfor skulle man rejse sig, hvis der ikke var damer? Er damer, der skiller os for at være levende eller døde? Uden damer vil pulsen slå langsommere og langsommere
og det sidste holdt helt op. Den eneste måde, at min elendighed stoppe. Damer giver mig lyst til at komme videre. Uden damer var man ikke blevet født. Bror, far, svoger eller hanrejer. Damer får mig til at overveje mine handlinger. Huden er som ren glasur. Se din krop, din røv. Ej. Tag på dig. Snuse til dig. Og elske dig. Det er en genistøj. Man kan nå at være så smukt, at det tager helt pusten fra en. Jeg er tilbage. Damer er som turkisblå. Uden damer var det aldrig lykkes. Det er besværligt med. Det er umuligt uden.